Jo, nyt setup i dag. Nyt sted, vi streamer fra. Det er 500. Midt i H&M. Ah, nej, vi sidder i Ilum. Sidder du i Salling? Nej, vi sidder i Ilum ind på strøget. We all good, we all Gucci. Hvad så sammen, velkommen til. Altså, godt nok tyndehåret ud i dag. Men så er det godt, at der er kasket og alt muligt andet spændende her bag mig. Warzone win i Ilum. Jeg siger bare, at der er ikke nogen, der har fået et win i Warzone i Ilum før. Det er 100 på. Jeg kan også se, at jeg ikke er stor. Det gør vi lige skænder på dem. Small Jacks, det er ikke noget. Ja, okay. Er nettet godt? Ja, jeg er 200, tror jeg. Klaus Gaming, egen høje person? Ja, ja. Fuck, tror du, en random? Fuck, det kunne være stilet. Det var en løs. Hvis man lige gav hånd. Hvorfor ser jeg så bleg ud, det lys her? Så bleg er jeg altså ikke chat. Klaus taget hele vejen fra Vadum. Kan man købe Birkenstock? Ja, man kan købe gulvvarme herinde. Det kan man fandme. Kan du lave en gritty igen, far? Gritty? Er det sådan en her? Nej, det er den, vi lavede sidst. Ja, ja. Var det ikke stadig her? Ribby, respectable. Så er der også, hvis man lige skal blive sturdy. Jo. Jo. Bro, det er stepdance. Hvad mener du? Det skulle da være, når man bliver sturdy. Men det er fordi, jeg får lidt mere knæde. Du skal Åh, ja. Nå, vi skal også gaming. Fordi jeg døde, eller hvad? Ja. Hold kæft, du er flabet, mand. Du er fandme godt humør i dag. Game over. Skal vi tage CS eller League Chat? Vi har godt lige kørt Garen Top Lane game her i Ilum. Og så fandme over, når de var bare på besøg sådan tilfældigvis. Hvor fanden streamer du hen? Jeg streamer fra Ilum af. Gik folk ikke ondeligt på, når du sidder der og taber suten? Altså, hvis jeg lige laver noget gennemsnitligt League Rage, så tror jeg, jeg vil være der. Garen Main. Jeg skal også købe en ny jakke i dag. Så skal vi lige tjekke noget drip her. Det er sådan en britter ude foran en teknoklub jakke. Den er lidt for stor, men det kan være, at jeg skal have en størst mindre. Nå, det er dunvest. Så hjælper du din jungle. Vi har smidt en award. Klokken 16, det er jo 6 games lol. Vi skal også lave en anden i mellemtiden. Jeg skal lige have fashion chips for chatten. Alle gamerne er ikke stoppet nu, derfor der kan komme nogen nu. Ej, det er det. Altså, jeg har også sagt til folk, at de først skal komme for klokken 14 af. Fordi meningen var, at jeg skulle bruge de første 2 timer her på lige at sidde og hygge lidt. Bare med chatten. Og så vælge noget tøj og finde noget tøj og sådan noget, der er lidt lækkert. Så prøve noget tøj på. Jeg skal se, om jeg overhovedet kan finde noget af lol mere. Det er fandme lang tid siden, jeg spillede det. For jeg finder en healer f***ing hurtigt. Stig nok lige for at kende. En healer fandme hurtigere end mig, mand. Hvad sker der? Ja. Kæft god jungle power der, mand. Bum, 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 bum. Har du set nogle vagter i Ilum? Jeg har set en, tror jeg. Altså, jeg kan se på stykker, men det har bare ikke lagt mærke til. Nej, ej, slice til dig ikke engang. Jeg er skød. Misuses flash nogensinde. Der skal også lige waste en gang. Så bare jagt ham der. Ej. Kan ikke bare løbe frem på den måde, der er det, der tager lidt. Det første log i min stykke tid, eller hvordan, bror man? Jeg har fandme ikke spillet noget længe. Sidste gang jeg spillede det med Esther på et eller andet stream på uger siden, tror jeg. Så jeg føler, at jeg klarer mig rimelig godt lige nu. Han er bange for mig, ham der. Nej! Jo, ignite! Kom nu! Nej! Ej, hvor er det tæt på, mand. Jeg er så glad for, at du begynder at spille LoL igen. Ja, det er chiller nok. Han tør bare ikke fight ham der. Han er bange for den. Brugte du lige før, det brugte han der for 20 sekunder siden. Jamen, jeg kan ikke fange ham, mand. Han er lige den tak hurtigt af mig, pisse irriterende. Kæft, mand. De er ved at tabe nu, de er. Så der bliver ikke lavet så mange kills det game her. Du må også komme ud til Ilum, hvis det er. Ja, det må du også gerne. Så du vil komme derud med den. Så lige der ting, der kommer ud til Hive. Nej, det er ikke noget nyt. Åh, hvorfor er jeg blevet så stor? Hold da op. Jeg skal også lige have mit mystic item. Ui. Bang! Kæft, han skal på mod i ham her. Nå ja, så turde man ikke mere, hva'? Jeg kan godt mærke, at han er blevet lidt bange ham der. Jeg skal bare ned og smadre den her diamant, så. Og der er 3 mand nede i bottom lane nu, mand. Nej. Ej, pis. Det var god damage, jeg lige lavede der. Ej, okay, jeg vidste ikke, der var så mange hernede. Ja, okay. F***ing GG. Nå, det var også dårligt spillet af mig, det der. Jeg ved ikke lige, hvor min teammates er henne. Er det lige på strøget der, ja? Hvad kan du bedst lide, cola eller Pepsi? En iskold Pepsi Max, det er fandme 100. Faxe eller Pepsi, så er Pepsi. Jeg ved ikke, hvorfor folk de godt kan lide Faxe så meget. Det er altså stilet setup, jeg har her. Jeg er blind, hvad så? Jeg f***ing kigger i chatten ved 2 sekunder, og så er jeg på vej ind i alt ødelæggelse. F***ing, jeg fatter ingenting. Så lige tager mig sammen en gang, hvis vi ikke skal tabe her. Ej. Får han lov til at løbe for det der? Nice. Der kan vi sgu lige noget, vi ikke kunne finde ud af. For filan. Ej, altså hvorfor er det, den også stopper op? Hvad er det, spiller? Min veninde, hun har inviteret mig på Arch i aften. Det er jeg sgu lidt i tvivl om, man skulle tage afsted til. Jeg kan ikke komme ind i vejen til Ilum bare for at game.
Man kan med hele vejen til Ilum for at få et win. Det er hele 100. Jeg bor på strøget. Bor du på strøget? Det lyder dyrt. En blank eller en Pepsi Max? En iskold Pepsi Max på fadet, det er fandme godet. Gør det fremad med League. Jeg har ikke fået spillet så meget på det sidste. Hej, hvad så Esther? Der er mødepligt. Altså det her hold her, vi spiller imod, de er da også all in på at spille sammen, mand. Det kan være, vi skulle drage noget inspiration for dem. Spons med Harbo. Jo, jeg skal bede om hindbærbrus uden sukker. Den er sindssyg. Noget med, du er glad for din hindbærbrus. Jeg skal bede om noget Harbo-spons. Det er jeg f***ing klar på. Kæmpe energi. Hvorfor er det, jeg f***ing Timo, mand? Did you just ditch me last night? You didn't write to me. I was out having a couple of beers. You could just join. Kan jeg få noget op? Jeg arbejder også med Harbo. Giv en gas. How would I know? Jamen, du skrev sgu da ikke til mig eller noget, mand. Der var radio silence. Tænkte jeg ikke, du gad. Men vi skal party i aften. Du er velkommen. Har du nogen kontaktmail? Har jeg. Jack Styles, snabelag forever. Jeg venter på, at du skriver til hende. Imagine. Ikke god stil, Jax. Jeg har ikke bailet nogen. Jeg kunne faktisk godt lide Elskyn fra København af. Altså, det her game her, det har fuldstændig ændret sig. Jeg ved ikke lige, hvorfor fanden det er, vi er blevet så pisselige pludselig. Kommer lige om lidt. 100, bro. De Dogheads comebacker fuldstændig. Altså, vi får fuldstændig tæsk her. I den uge rammer vi Ilum. Næste uge rammer vi Dangle. Ja da. Du er bare lidt dolve, eller er. Det er fordi, jeg ikke kan betale sådan, når folk ikke er lovet jo. Kommer Esther ikke i dag? Jo, det sagde hun. Der er masser af laser på art. Det er rigtigt. Altså, man kunne godt i elstream en onsdagsbytur. Der er f***ing mange steder i byen, der er åben i dag. Næste måned live fra Folketingssalen. Kønt nok. Jeg har fået en Joint Juice Club sandwich, så jeg har fået en power shake, mand. F***ing jæbber. Jamen, prøv lige at se det der, mand. Jeg går kraftedeme ind i sådan en æggekamp af, jeg ved ikke hvad, en anden verden. Så hvad f*** kan jeg gøre? Jeg ånede min top lane, og så ved jeg ikke lige, hvad fanden der gik galt derfra. Åh, kan man bare ikke få lov til at f***ing få vejret her, mand. Har det også godt? Ja da. Hvorfor er det, han ikke dør, ham der? Altså, jeg f***ing... Han fucking healer, selvom jeg har Ignite på ham, altså. Er der god temperatur i Ilum, så du kan sidde i shortest t-shirt, bro? Der er varmt, han. Low-key varmt. Nej, hvor jeg havde Tibo. Den Lulu og Eko spiller super dealer, Jibonis. Skal det det? Altså, 2-13. Altså, hvordan har man det? Hvad er ham der Lulu der? Hvad er det for en support, eller hvad? Det er sådan, at jeg har fået en Ilum til at nuse hans fødder, imens han får flækket league. Det skal jeg bede om. Det skal jeg have... Kører over til dig. Kører over til mig. Altså, det er på strøget, så det er sådan rimelig dyrt at parkere. Altså, faktisk, det var dyrt. Jeg giver kun 300 i døgnet for at holde dig. Hvilket også en god mængde penge bare for at parkere. Men altså, i forhold til det sådan er rimelig f***ing centralt. Har vi lige dræbt dem alle sammen? Og på munden. F***, ham der er en helt f***, jo. Vi vil lige se, om der bliver tid til en CS senere. Nu kan jeg mærke, at vi bliver ret dubens her. Du kan da ikke udvide din lejlighed. Ja, den er blevet lidt større. Jeg vil sige, at kvadratmeterprisen her i København, den var ikke så slem igen, så jeg valgte bare lige at købe et... Jeg har så god klædeskabsplads, altså. Jeg bare har tøjstiv til at stå her, og så står der også bare en masse tøj derude. Det er fandme fint arrangement. Nice green screen. Okay, dude. Ham kan man ikke snyde, ham der. Ham snyder man satme ikke. Det er ham der har 2,15. Jeg har selvfølgelig også en, der er 5,16. Eller 15,6. Ja, lige et hot top Ilum, det kunne så være varmt nok. Altså, vi bliver bare ved med at blive slain her. Man kan bare se, der er sådan små knæk, der går rundt med deres telefoner og kigger. Hammer du Aalborg i dag? Formentlig først fredag. Jeg overlever lidt at køre hjem i morgen, godt nok. Oh, bro! Hvad f***? Jeg stod på den der rulletrappe. Du stod på rulletrappen og gik op. Gjorde du det? Hvorfor gjorde du det? Vi gjorde det i et minut. Der var ingen, der så det. Fuck, jeg hygger ham der i baggrunden. Ham i baggrunden. Hvad så, bro? Hvad så? Tak for sidst. Ja, det er sgu en fornøjelse. Det var varmt, mand. Lidt af et setup her, hva'? Ja, for delen. Jeg har heller ikke set, at de har smidt træplader på det meste af trappen. Det er sådan, der er sådan en brune træplader. Altså, vinder du det, hvad? Det er Mark Folke. Okay, rolig nu. Rolig nu. Er der måske nogen, der har set Sønder i høj kvalitet? Fuck, det ser godt ud. Ja, ja. Jeg har fået noget der, jeg skal prøve, og så skal jeg også rundt og finde noget. Hvor er det en, du bor inde i København? Jeg har flyttet over på Nørrebro. Østerbro. Er det Østerbro? Den her, den er fed. Ja, er det ikke det? Ja, den er fed, den her. Vi hopper lige rundt, og har du travlt i dag, eller? Nej, jeg er fri. Jeg keder mig for meget. Du har fri? Jeg keder mig f***ing meget, så jeg ved ikke, hvad jeg du har fri, hvad mener du? Ilum. Du har fri, skal du ikke streame så? Stream sniper. Hvad mener du med fri? Du der streamer? Ja, men det er først i aften. Nå, men skal du streame et eller andet bestemt, eller hvad? Nej. Bare the usual. Bare chilleren på. Kom nu. Sig, han skal ringe til mig. Fik lige kill. Okay, ring. Garant. Er stadig i gang med det der game? Ej, jeg ved det ikke. Altså, jeg ved ikke, om det er fordi, det er nede i low ranks games, de bare fucking ualmindelig lange, eller hvad det er. Lad Collapse streamer ikke kommentere på Worlds. Hvad er der Worlds i gang nu? Skal du slå lidt? Er du skal fandme ikke slå på det her. Så får du på mui. Ham, der sveder i røven. Der er fucking varmt han for det. Skal du se det værste? Jeg er sådan her, bror. Ej.
Jeg havde lige her bukser. Jeg havde lige her bukser på tidligere dag. Så var godt nok sådan, der, jeg synes godt nok, der var lidt gennemtræk i dem. Nej, det er næste, det der. Det er næste, det der. Så altså, jeg har skidt hul i dem jo. Det må jeg have gjort. Ja, det er alle de kroner på armene. Det ikke er løgn. Har bare f***ing laserbeamet igennem. Det vil jeg da carry til en pif. Den voksne. Hvad så? Jeg har bare ultet igennem bukserne. Andel. Ja, en andel. Altså, det er et andelsbolig, eller hvad? Jeg er også i andel. Ja, du er også andel. Ja, ja. Søsters andel. Det er andel af andel. Ja, ja. Alle skal have en andel. Alle skal have en andel. Opinion om, at Jack skal på art i aften. Det er fordi, jeg var lige ude og få en øl med min veninde Julie der, her i går. Nå, hende der. Ja, ja. Ja, hende. Er du ikke der? Ja. Jo, Carstensen. Carstensen. Nå, det er hende der, jeg tror du... Hende er på story, hvor du kommenterede på et eller andet. Ja, det har jeg set. I hvert fald en af dem. Ja, det var tilbage. Back in the day. Back in the day. Back in the day. Ja, hun spurgte, om jeg skulle med på Arch i dag. Så jeg er sådan... Onsdag. De har onsdagsåben. Rumors har jeg også åben i dag. Det er efterårsferie, det er rigtigt, det har jeg glemt. Det har jeg også glemt. Det er sådan lidt. Så var der en, der kom ind på min stream her i mandags. Og så var han sådan lidt, hvad Jack, skal du ikke lige overføre til en Deli Burger nede fra Svendstrup af? Så var jeg sådan lidt, hvorfor? Men jeg skulle i byen. Bro, det er mandag. Men det er efterårsferie, så skal man ikke drikke bare, fordi det er mandag. Nå, ja. Så var folk sådan, jo, det skal man. Der var bare sådan en helt kartel og sådan nogle 14-årige ude foran Proud Mary i går også. Fuck, det er sygt, hvor små folk er. Jeg kan godt forestille mig, at der også er gang i Godders. God gamle Godders. God gamle. Ja da. Altså, jeg skal have en ny jakke, ved jeg. No way, vinder den. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg smutter. Kom nu. Nej. Nej. Hvordan er vi vendt den her? Hvad skete der? 45 minutter. Alle mine games er så lange her. Det forstår jeg. Hvor lange er dine games? Ikke 20. Ender. Men det er fordi, jeg er på vej. Jeg ved ikke, det er fordi, jeg ikke har noget HP. Du er en champ. Hils Rasmus, snakkes ved. Jeg søger. Jeg sidder her. Det er sgu da ikke hils, bare skriv. Jamen, jeg synes, det er mærkeligt, når der er sådan... jeg skal hilse. Ja. Jeg synes også, det er det mærkeligste, at hilse for andre. Det synes jeg det er sådan lidt... Du kan bare lige skrive. Jeg føler, hvis folk siger... Hvis Sofie siger, hils din familie, så gør jeg det ikke. Nej! Så, kom, fordi det er hele. Det er bare sådan... Based! Det er jo ligegyldigt. Altså, for helvede, mand. Altså, det er fandme ikke, fordi jeg får besøg af en eller anden person. Og så er jeg fandme sur over, at der ikke er en helt tredje person, der ikke er hilst. Nej, det kan være er der ikke noget, du har glemt? Hvad? Skulle du ikke hilse for dine forældre? Den har kun fået at vide som barn, fordi så forældrene snakker sammen, inden man kom. Ja, ja. For lige at minde på, at når Jacob kommer, så skulle han altså lige huske at hilse. Ja, det er lejeaftalen. Ja, Rasmus, sidst lige Jacob. Han er ikke gode for børn. I skal faktisk vente der igen. Men vi skal bare lige... Prøv at se, din Tristana, hun backdoor. Åh oh, nej, hun bliver taget nu. Vi snakker hyggeligt for lige nu, mand. Det lover jeg ikke forstår noget. XPK! Se din Tristana! Dernede! Dernede på festen! Tristana! Nej, han døde. Nej, løb for spå. Hvorfor har den fået liv? Den får liv. Så for nu er den ikke engang fuld build. Ej, jeg ved ikke, hvad der sker. Men det er fordi, det er low rank games. De er så goofy. Får bare et æg i hovedet. Hej til Jacob. Ja, hej Jacob. Den ældste fan lige der. Ja, præcis. Lad nu en backdoor. Hvad fanden er backdoor? Backdoor, det er hvor, at du tager dem bagfra. Jamen, hvordan fanden gør jeg det? Jeg kan sgu ikke komme ind bagfra. Åh, jeg bliver bare trappet her. Løb, Jack! Jeg bliver bare bollet her. Prøv at se din echo dernede. Eller jeg kigger der. Kan han gøre det? Nej, Lux er der. Nej. Og han skyder med laser. Jeg står nej. Nå, jo, der sker noget. Nej. Altså, er søren aldrig på CBS? Og du har sgu da ikke ferie. Jeg er aldrig på CBS, mand. Jeg har ikke nogen timer, altså. Jeg vil ønske, jeg havde flere. Jeg keder mig i løbet af dagen. Det er virkelig også mentalt hårdt, at folk er startet i skole igen. Jeg har ikke noget at lave nu. Jamen, det er det. Det var helt så vildt så meget, at man bare kunne streame i ferien. Ja. Ja, fuck, der kunne bare streame hver dag. Lige sådan, at du stod op, der kunne bare streame. Det kan jeg slet ikke mere. Nej. Men du har heller ikke sådan en fast ghetto, hvad du styrer på. Det var bare, når jeg har tid og lyst. Ja. Men det er ikke fordi, jeg har så travlt i det hele. Altså, nogle gange har jeg, andre gange har jeg ikke. Nu har jeg for eksempel det her arrangement her. Ja. Men for eksempel, altså, hvis jeg bare sådan sidder og chiller en hel uge derhjemme, så er det bare med at streame og game det, man kan. Ej, det tabte vi den. Det var et langt forsøg.